Hej og velkommen til Emnetirsdag. I dag har vi specielt indblik på diabetes og genterapi. Vi vil nu stille om til professor Frederik, som er klar til at fortælle os lidt om diabetes, ja, den forfærdelige sygdom, og genterapi, som måske er redningen på denne sygdom. Hej og velkommen til Fredius Professor. I dag så har vi om sygdommen diabetes, og den vil jeg selvfølgelig lige forklare om til jer nu. Diabetes er en sygdom, hvor blodets indhold af glukose er højere end det normale. Ubehandlet kan det forhøjede blodsukker give alvorlige følgesygdomme. Der er omkring 320.000 personer med diabetes i Danmark. Ud af disse har ca. 10% type 1 diabetes, ca. 10% type 1,5 diabetes og en lille del andre sjældne former for diabetes. Men langt de fleste, ca. 80%, har dog type 2 diabetes. Der findes to hovedformer for diabetes. Det drejer sig om type 1 diabetes. Denne type konstateres især hos børn, unge og yngre voksne. Type 2 diabetes. Denne type konstateres især hos middelaldrende voksne, men med en tendens til, at sygdommen konstateres hos stadig yngre mennesker. Derudover findes der også en række andre former for diabetes, men dem vil jeg ikke lige gå i dybde med lige nu, for det er ikke så vigtigt. Hvorfor får man diabetes? Hormonet insulin, som produceres i bugspytkirtlen, har en helt afgørende rolle for sukkerstofskiftet hos mennesket, og dermed for opretholdelsen af et normalt blodsukker. Ved alle former for diabetes er en ændret produktion eller virkning af insulin af betydning. Type 2. Nu vil jeg så lige tale om type 2 af diabetes. Ved type 2 diabetes er flere ting galt. Kroppen, især musklerne og leveren, har en nedsat følsomhed over for insulin. Denne nedsatte følsomhed, også kaldet insulinresistens, medfører, at sukker ikke optages normalt i celler. Bugspytkirtlen forsøger i starten at producere endnu mere insulin, men kan efterhånden ikke følge med. Blodsukkeret vil langsomt begynde at stige, og uden behandling vil insulinproduktionen aftage yderligere, og blodsukkeret vil blive endnu højere. Nu vil jeg så fortælle jer lidt om genterapi og hvordan det fungerer. Generne er de koder, som i realiteten styrer hele organismen. Med kortlægningen af menneskets gener er der i princippet åbnet for at ændre i kroppens funktioner. Derfor er genterapi behandling af genetisk bestemte sygdomme, hvor der overføres DNA til kroppens celler eller indsættes celler med raske gener som erstatning til celler med syge gener. Det første vellykkede forsøg var i 1994, hvor man behandlede en 4-årig pige med genterapi. Det instrument, der benyttes til genoverførslen, kaldes en vektor. Arvemateriale kan overføres enten uden for kroppen eller i kroppen. Og det var alt for Fredius Professor Team. Nu skal vi møde Svend. Han er en af de personer, der må leve med type 2 diabetes i hverdagen. Svend her, han har diabetes, og vil du lige fortælle lidt om, hvordan det er? Ja, det vil jeg gerne. Nogle gange kan det godt være hårdt at have type 2 diabetes, eller sukkersyge, som der også hedder. Og men jeg har nok vendt mig til det efter nogle par måneder. Men det kan selvfølgelig godt være svært nogle gange med, at det er insulin, man skal tage om dagen. 3 gange om dagen, du ved, 1 gang på måltid, ikke? Så det kan godt være hårdt nogle gange. Mm. Hvad så med, når du er ude med vennerne og familien og sådan noget? Jamen, de respekterer det for det meste, men hvis nu jeg er ude på en restaurant eller noget andet, og jeg skal have taget min insulin gennem en nål, ikke? Så går jeg for det meste ud på toilettet og tager mit insulin. Ja, okay. Og de har respekt og det hele? Ja, de respekterer selvfølgelig min sygdom, fordi jeg kan selvfølgelig ikke gøre selv for det, og det er noget, jeg har for resten af mit liv. Så. Ja, okay. Men så meget affekterer det heller ikke min hverdag. Det var Svend, og nu er vi så tilbage til studiet. Ja, det var ikke så godt at høre. Tusind tak, fordi I gad at se med på Emnetirsdag i dag. Jeg håber, I gider at se med næste gang, hvor vi har om Frederiks Big Bang Theory. Tak og farvel.